Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi spille noget Kit PvP ind på evapvp.dk. Så lad os se at komme i gang. Jeg tager mit runner kit og fylder mig op med super, og så hopper jeg ned i PvP. Lad mig se. Der ser ud til at være nogen hernede. Nå, han står der godt der. Nej. Mig og ham der vil gerne have noget privatliv. Kan du ikke give mig og ham der lidt privatliv, hva'? Kan du ikke det? Nej, du vil også gerne være med nu. Jeg skal lige æde nogle supper, og så kan vi godt lege. Nej, kan du godt lade være? Fuck dig, mand. Det var ikke pænt gjort. Det er ikke pænt gjort at nakke mig. Ikke på den måde. Jeg vil gerne have ham her. Nej, ikke så fedt. Low super. Nej, så fik jeg ham. 0 drab på ham der. Prøver han ikke, eller hvad? Nej, han tryharder. I hvert fald ikke. Han tryharder ikke engang en lille smule. Ja, ham der kan ikke få os. Ja, godt så. Ja, godt, så fik vi også lige ham. Ja. Yes. Det er ham, vi kan godt tage. Godt, der er en til. Og undskyld, jeg er lidt stille, det er bare lidt fordi, jeg koncentrerer mig rimelig meget. Godt, så fik vi en til os der. Og den anden døde selvfølgelig af fall damage. Det var ikke det, jeg ville sige. Det her er faktisk min første video, jeg uploader på den her kanal, så håber den selvfølgelig, den bliver god. Så jeg vil prøve at gøre mit bedste og vente dig ind til der. RIP spil. RIP internet. Godt, der er ham der er 0 kills. Det han også. Og ja, jeg ryster lidt. Og det er mere fordi, at jeg er mega urolig. Især når jeg sidder og spiller det her. Så sådan lidt fuck. Fail. Hvorfor begynder han ikke at slå på mig? Nå. Nu sidder jeg fast her. Det er da meget flot. Der kommer nogen. Godt, sådan der. Der er en til der. Nå. Tak for gratis kill. Nej, lad mig lige få ham her først. Ja, så kan vi kæmpe. Vil du gerne være fucking venner? Nej, men det gider jeg ikke. Jeg fucking ikke sød. Jeg er ond. Lær det. Forstå det. Tyk på det. Æd det. Han har 1 kill. Jeg går for det meste efter dem her, der ikke har mig så mange kills. Eller ikke så gode til PvP, fordi de giver mig gratis kills. Gratis XP levels, så jeg kan komme højere op i rank. Fuck. Nej, så røg alle mine suppe ud af mit inventory. Okay, han følger efter os. Fuck. Jeg forstår ikke, hvordan han kan være så hurtig. Hvordan kan han være så hurtig? Er det speedhack, jeg kan se? Er det speedhack? Ja, er det speedhack? Ja, fuck af med dig med dig. Det fucking ekstra løber hurtigt ting. Men han kan løbe hurtigere, end han normalt kan. Ja, okay, jeg kan ikke stoppe op og tage sover, fordi så bliver jeg bare ripped. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik i 3. person. Ja, det er lige meget. Okay. Jeg indtager lige nogle supper. Og så dræber jeg. Godt, okay. Han gider ikke at tage hernede i vandet. Det er nemlig P, dem skal vi holde os fra. De er mega OPG'er. OP svært og sådan noget. Så. Okay, han blev der. Det var han var. Okay, der fik jeg ham. Nej, du må ikke komme ind. Nej, vil du også nu kæmpe? Nej, nu skal jeg ikke smide mit sværd.
Så ikke være sådan en klumpe dum. Nej! Nej, kan du? Okay, vil du kæmpe? Vil du fucking kæmpe? Ja, så kom der, din fucking taber, så kom. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, mand, de skal sættes på plads herinde. Kom, vi går op og dræber ham. Jeg er ikke færdig med ham. Dun dun. Dun dun. Dun dun. Dun dun. Ej, hvordan vidste du det, var? Hvordan fuck vidste du det? Wow, kan I lige se, hvordan hurtigt han kan slå mig der, var? Wow, what the fuck? Hvad fuck sker der for det der? Hvad fuck wow. GG. Så går han lige hen sådan der, så kan jeg overhovedet ikke ramme ham. Nice. Efter videoen her, så vil jeg gerne lige måske ham og spørge, hvad fuck han er på, mand. Fucking klamt. Og jeg var næsten helt sikker på, om der ikke var runner eller noget som helst. Ej, fuck. Der var noget om det der. Så er der bare igen. Nå, ham her. De to her. Okay. Det var meget... Vi blev hurtigt færdige. Hurtigere end jeg havde forventet. Okay, ham der æder bare alle sine suppe op lige nu, eller hvad? Det gjorde han. What? Okay, rip. Det var... Ja, det var ikke så godt. Nå, okay. Så må vi bare gå ud igen. Jeg ved ikke helt, hvad der er sket der, men det er fint nok. Sådan der. Lad nu fandme løbe rundt om mig, mand. Jeg kan fucking tage, når du gør det der. Okay, hvorfor mig ham, der gik ramme hinanden? Og du gerne have med mange kills. Okay, faktisk overhovedet ikke lyst til at lege med ham. Jeg skal jo gerne lige have nogle flere supper. Oh, fuck! Hvordan kan... Stop med at hoppe ud i hovedet på mig! Det du får ud af at fucking hoppe ned i hovedet på mig, det er, jeg fucking begynder at smadre på dig. Nej, så hopper alle ned i hovedet på os. Altså, hvad er det for noget? Nej, stop nu. Stop nu. Det eneste jeg vil, det er at have et kill. Eller 2. Okay. Er han vores nye mål her? Nej, okay, det gider vi ikke. Vi gider ikke tage ham. Vi tager ham med i stedet for. Ja, nej, vi tager dem begge to. Hvis vi kan. Okay, den gav lige uden armer der. Hej MVP, vi går lige forbi dig. Fuck, der er 2 MVP ud over det hele. Jeg synes, at han lægger lidt. Okay, ja, det gjorde han. Okay, ham er han står FK. Nej, jeg gider ikke at være med i jeres lille kamp, men jeg vil bare have nogle kills. Det var åbenbart ikke forståeligt herinde. Look, peace! Hey, dude, peace! Nej, okay, jeg ved godt, vi ikke kender hinanden, men kunne vi ikke være lidt venner? Okay, han dropper mig. Det lyder så nederen, når han sagde, når jeg siger, han dropper mig. Det gjorde han jo. Fuck ham, han er hurtig. Eller hende. Hun hedder Sofie, men jeg ved ikke, om det er en dreng, der bare hedder det, fordi han kan. Går de efter mig nu? Det kan jo sagtens godt være tilfældet. Ja, du har lortegear der, så... Nej, ikke MVP. Det var MVP. Ja, lad os lige move os ind i mængden her. Godt, så går vi væk.
Godt, sådan der, så er vi væk. Godt, så har vi sådan en bue. Vi mangler bare pil til den. Så bliver det set. Så 725, den skal også 725. Okay, det er lidt meget. Godt, så er ikke noget, der er bedre. Den er bedre end den der. 100%. Yes. Sådan der. Lad os bare gå videre, der er en, der brænder. Du, drengen, halløj. Han er svampen, ham der. Okay, mål, #mål nu. Kom nu, lad mig nu være med at dø. Når man har svampen, er man nærmest umuligt at dø, selvom han flygter fra mig lige nu. Okay, MVP power. Nej. Okay, fuck, okay. Nå. Det må også være slutningen på den her episode. Så vi ses i næste episode. Hej.